Det er ikke sikkert, at jeg gjorde en stor forskel, men jeg prøvede på at gøre en forskel, og det tror jeg er vigtigt. Hvad sker der med dig, når du dør? Altså... Det har jeg ingen anelse om. Rent fysisk bliver jeg jo brændt, og så er det jo hinsides min forståelse, hvad der så sker. Fordi jeg synes sådan set, at ligegyldigt, hvilke af de forklaringer, jeg tænker på, som man får både fra ateister og fra religiøse, så er de ubegribelige. Og derfor, i hvert fald for mig, det skyldes, kan skyldes mangel på fantasi eller mangel på indsigt, hvad ved jeg, men for mig er de ubegribelige. Og det er der så ikke noget at gøre ved. Derfor gør jeg noget ved det, jeg kan begribe, nemlig det liv, jeg har her på jorden. Diskuterer du nogensinde eksistentielle spørgsmål med dine venner og dine bekendte? Ja, men jeg tror nok, at jeg er kommet dertil, at selve den der diskussion om livet og døden og hvad der kommer efter og sådan noget, at det er sådan, bruger jeg ikke meget tid og energi på. Jeg bruger tid og energi på at diskutere, hvordan vi, uanset hvad vi måtte mene og tro om det, der kommer efter, fokuserer på det, vi kan gøre noget ved, det liv, vi har her på jorden, både i vores relation til andre mennesker, men også i den sammenhæng, der hedder at skabe bedre vilkår for andre mennesker, hvad enten det er dem, som bor her i Danmark, eller det er mennesker, der befinder sig i tredje verden, langt væk fra os. Altså, at vores handlinger har konsekvenser for andre mennesker, det tror jeg er vigtigt at huske. Men er der plads til menneskerettigheder over hele globen? Altså, hvis vi skulle anvende menneskerettighederne over alt, har vi så ressourcer til det? Altså, det er jo de, der siger, det plader humanistisk og tro på menneskerettighederne. Der er der jo nogen, der påstår. Ja. De siger jo, der er ikke mulighed for det. Vi har ikke ressourcer til det. Hvad mener du? Jeg tror sådan set, at forudsætningen for, at vi kan indrette os på en måde, hvor vi tager hensyn til miljø og natur, og hvor vi tager hensyn til de sociale vilkår, som mennesker lever under, det er, at der findes demokrati og menneskerettigheder. Kun hvis vi er i stand til at skabe en åben debat, og et samfund, hvor mennesker tager ytre sig uden frygt for at blive forfulgt, er vi i stand til at træffe de politiske beslutninger, der gør, at vi kan bruge jordens ressourcer og menneskenes ressourcer på en fornuftig måde. Hvis der findes diktatur, undertrykkelse af menneskerettighederne, får man ikke den frie debat, så overlader man det til nogle magthavere, som ud fra nogle egoistiske egeninteresser bestemmer, hvordan jordkloden skal indrettes. Og så ender det med, at vi lige præcis ikke får os indrettet sådan, at vi er i balance med natur og miljø, og at vi sikrer alle mennesker nogle gode livsbetingelser. Og så er det i sig selv en trussel mod jordens eksistens og menneskets overlevelse. Okay. Hvad skal vi gøre? Altså. Jo, men for mig så er det jo ikke så meget en tvivl. Altså på det meget banale plan, eller dagsaktuelle plan, så hævder det jo om, så handler det jo om, at for eksempel, at mennesker som, lad os bare tage et eksempel, mennesker som er offentlige ansatte, arbejder med børn eller ældre, at de insisterer på og slås for at få nogle vilkår, der gør, at de kan udføre det arbejde på en ordentlig og anstændig måde. Hvad kan de gøre det, når det hele tiden kommer kontrol og kontrol og kontrol? Det er jo netop det, man skal gøre oprør imod. Mm-hmm. Og fastholde, at derfor er det, ender det jo også med at have betydning både at for de menneskelige etiske dimensioner, både at man er villig til at demonstrere, man er villig til at strejke, man er villig til at beslutte sig til at stemme på nogle politiske partier, der vil skabe forandring. Alle de her politiske elementer er vigtige, fordi det er ved at skabe nogle samfundsmæssige rammer, som giver bedre udfoldelsesmuligheder, at man kan få plads til også at indføre nogle af de etiske fordringer. Jeg mener ikke, man har ikke politikken i det politiske arbejde sådan et etisk svar på etiske spørgsmål, men man har muligheden for at skabe nogle rammer, der gør betingelserne for at udfolde sig på en måde, hvor man respekterer andre mennesker, ligesom man respekterer sig selv, hvor man siger det, man mener, og gør det, man siger, at der kan man skabe nogle rammer, der gør det meget bedre. Det skal for eksempel ikke være sådan, at embedsmænd, forskere, der er ansat i Danmarks miljøundersøgelser, at de ikke tør sige det, de mener, er det rigtige, fordi de er bange for, at det så får konsekvenser for bevillingerne, som vi har set. Så de skal sige sandheden? Man skal ikke, altså man siger sandheden, det er jo altid, hvad er sandheden? Man skal vel sige det, man selv tror er det mest rigtige, og så skal man vide, at det, der er sandheden for en selv, ikke nødvendigvis er sandheden for alle. Det synes jeg, vi slutter af på. Okay. Tak skal du have. Her til aften har vi hørt nogle holdninger om etik og moral. Var du enig? Er din datter? Er din nabo? Vi mennesker lever side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig. Det er dit liv.